sammen, Brise her. Hjertelig velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og hjertelig velkommen til Jonas Drøjer. Legenden. Ja, det synes han i hvert fald selv. Men I ved, jeg har haft problemer med mine kæbe, og stadig har det, så kommer vi ikke udenfor i dag. Og i dag, der skal vi lave noget helt anderledes. Jeg har lavet lidt med det før, men der kommer faktisk ikke til at være noget med fodbold at gøre. Men det kan godt komme til at gøre en lille smule ondt. Ja, jeg glæder mig meget til det her. Ved du, hvad en russisk roulette der? Det var noget, man brugte i gamle dage, tror jeg, hvor man havde de der revolverskyder, hvor man kunne se skuddene. Så drejede du den rundt, og så er der altså kun ét skud i. Og så kunne den enten køre af. Så enten så siger den bang, eller så siger den ikke noget. Ja. Så det skal vi lege i dag. Vi har min nerve blaster her. Eller Mega Strike. Mega Strike, som jeg kalder den. Dog, så er der 10 skud i nu, så det jeg gør nu, det er, at jeg tager dem alle sammen ud. Så hvis vi kunne bruge 5. Det kan være, ja. Så det er ikke ligesom en russisk roulette, hvor der kun er én. Nej, det kommer til at tage 5. Ja. Perfekt, så er de alle sammen ude. Nu kan I se, nu er geværet tomt. Men måden, det kommer til at foregå på, det er ikke, at vi bare går hen og så skyder. Jeg har lavet en... fordi så ved en af os jo. Fordi hvis vi først spiller med, så ved vi jo, hvor de ligesom sidder, ikke? Men der er 5 skud. Og det, jeg ligesom har gjort, det er, at jeg har lavet en skål her, og så har jeg sat 10 numre i. Jamen lidt, så får en af os lov til at, ligesom at putte de her i, og han bestemmer helt selv, hvor han vil lægge dem hen. Så i princippet så er der kun en af os, der ved, hvor de ligger henne. Dog, når vi så skal skyde, så skal vi have det her over, så man ikke kan se, hvor de er henne. Så det nummer, man så trækker, der er fra 1 til 10, trækker du en 6'er, jamen det betyder så, at du har skud nummer 6. Vi trækker alle 10 med det samme, så det vil sige, med det samme, så ved man, om man skal skyde det første, anden, tredje, fjerde, og så videre. Lad os komme med... Vil du starte med at sætte min? Jeg starter med at sætte min. Okay, du får fem med. Så skal vi have nogle skud i den her bøsse her. Eller geværet. Så sådan her, det kommer til at se ud. Så er vi klar. Perfekt. Nu er det kun drøjer, der ved, hvor skuddene lige sidder. Ja, så bliver men det gør det jo ikke nemmere for dig, fordi at det gør, at du ved, hvor de er, men du kan stadig blive skudt. Ja. Fordi nu skal vi trække. Vil du trække først? Ja. Så trækker vi 10 numre, og det gør vi bare hurtigt. Jeg elsker at være gæst her. Bare vise dem hurtigt. Nummer 10. Skud nummer 10. Det er Messi. Nummer 7. Nummer 9. 4. 2. 5. 6. Og nummer 1. Nummer 3. Og min sidste bliver nummer 8. Nu kommer vi til det sjove, fordi vi skal igennem 3 udfordringer. Vi skal igennem det 3 gange. Yes. Og det første sted, man ligesom kan blive skudt, det er kroppen. Ja, det er kroppen. Så det vil sige, det er maven her. Så det vil sige, en skal stå her. Hvis I tror, jeg skal herhen nu, fordi jeg har trukket nummer 1. Og så lader jeg den, så inden så kommer der skud, eller så kommer der ikke. Og Drøjer, han skal bare stå, så han må godt dække for hovedet, så han ikke får den i hovedet. Ja, jeg skal ikke teste med noget. Så kan det være, at han får den lige i maven, okay? Så jeg tager nummer 1 og ligger ned i skålen. Og så er vi klar til en russisk roulette i min lejlighed. Så har jeg lige taget en trøje på også. Drøjer, han havde en stor hættetrøje på. Jeg ved ikke, om det er en god idé eller ej, men nu kommer skud nummer 1. Ej, en fuser. Så er vi klar nummer 2. Det var godt, jeg fik trøjen på. Nummer 3 her, så må vi se, om han bliver ramt igen. Yes. Lige så han har nummer 4. Ej, det var en sløj skud. Det var en fuser. Der fik den altså ikke særlig meget power. Ej, det var en sløj skud. Jamen, så tager jeg bare nummer 5. Så er vi nået til skud nummer 6. Der var lidt mere smæk på din. 7'eren, jeg kan næsten regne ud, det er en fuser. Ej, hvorfor er det mine? De bare triller derhen, mand. Ej, nummer 8. Så 8'eren ryger ned i. Der var lidt mere smæk på. Så 2 tilbage. Og dem tager vi hurtigt efter hinanden, nu skal han straffes. Voilà. Så er vi kommet til anden runde, så nu er det min tur til at lægge dem her i. Og så trækker vi nummeren. Du skal jo... Nej, du må jo ikke. Du skal jo prøve det sammen med dem. Ja, nu går jeg hen og lægger min. Du må ikke... Hallo? Hvad laver du? Jeg så det ikke, jeg så det ikke. Hvorfor kigger du? Jeg så det ikke. Hvorfor kigger du? Jeg gjorde en fejl, jeg så noget før. Hvad laver han, mand? Sådan der. Så er de land. Så nu skal der trækkes nummer. Så jeg tænker bare, tager vi der er du gæst på min kanal. Tag 2 hurtigt. Så tager vi 2 hurtigt mere. Tag 2 hurtigt mere. Sådan der. 4. Nummer 7. 5. 9. 6. 8. 2. 1. Og 3'erne.
Og nummer 10. Så tror jeg, du får lov til at starte. Den her gang, så er det altså en tur i baghovedet. Du skal være skudt lige i baghovedet, så vi skal stå med ryggen til. Og så må den anden... det tror jeg, det ved jeg ikke om. Ja, og du, han skal med kasketten, og jeg må ikke hjælpe på. Nummer 1. Nej! Du har det mange. Jeg har nummer 2. Ja. Nej, det er ud. Nej, så må jeg igen jo. Jeg har nummer 3, så... Brise. You go. Ej, det gør faktisk lidt simpelthen tvivl i hver. Nummer 4. Sådan der, der er nummer 5. Når du bare lader den der, man kan bare have et hjerte med flyverbarber. Er du klar? Ja, kom ind. Fuck, mand. Vi ser nummer 6. Ej, jeg får tæsk i om lidt. Fuck! Så har drøjet resten. Så er det min tur, jeg har simpelthen nummer 7. Nej. Fuck, mand. Ah, shit! Det er en dum idé der. Fuck, mand. Så er det lige på skælden. Gønne. Ja. Ah, shit! Fuck! To tilbage. Nu ryster jeg en. Når jeg trykker aftrækker. Shit. Hvorfor er det så væk på din mand? Det ved jeg ikke. Shit. Hvorfor er det sådan nogle små tyndhunde her, men altså, det er som om den her ude i spidsen her, den er altså lige en lille smule hård. Ja, den er hård. Så er vi klar med den tredje og den sidste runde. Og den værste. Det er jo helt glemt. Den værste. Hvor vi skal skyde hen? Altså, hvor skal jeg stå henne? Bare helt stille herovre. Det er herovre, det foregår. Ja, men hvor vi skal skyde hen, det finder ud af lige om lidt. Tænker, i den sidste runde skal vi ikke slå sten, saks, papir, men der får til at blive skudt i. Sten, saks, papir. Ja, tak! Never saks. Jeg kan sige, det betyder så meget, men nu ved jeg, hvor skuden er. Så jeg sætter skuden i, du vælter om. Vent om, drøjer, så kommer skuden i her. Så de sætter i. Jeg ved ikke helt, hvad nummer de har, men det er sådan set også ligegyldigt. Der er 5 skud i, så der er 5 patroner, der skal skydes afsted. Lige fortæller, hvor vi skal rammes hen, jamen så trækker vi de numre. Er du med? Man kan faktisk være heldig at trække alle 5 skud. Kan 2. Ja, det kan du. 2. Nummer 8. Nummer 2. Nummer 10. Nummer 5. Nummer 6. Ej, du får aldrig først skud. Nummer 7. Ej, mand. Nummer 1. Nå, jeg har nummer 3. Nummer 9. Nummer 2. 4. Og nummer 4. Der, hvor vi skal skydes, det er faktisk lige i løgne. Vi har heldigvis bukser på, så vi satser på ikke, at vi kan... Jeg er blevet skudt en gang før, da vi lavede en video på min kanal, hvor vi lavede sådan noget nerf challenge. Det gjorde. Så jeg satte ikke på, at det gjorde... Alvorligt ondt. Gør det? Ja, og min læge, hun sagde, at jeg ikke kunne få børn de næste 10 år. Så min kommende kæreste, hun skal lige... Der overdøver du nok, men du har første skud, og anden skud går jeg ud for. Jeg har 1 og 2. Jeg ved ikke, om det er nogen god idé. Er du klar? Fyld mig lever. Ja. Ja. Og det var bare sådan en det var bare sådan en dårlig skud. Det var lovskud, du har også skud, ikke? Jo. 1 og 2 ned, så er det anden skud. Ja. 3. 3. Nej. Er du klar? Ja. Ej, den tid. Ja, den tid. Ja, to sølle skud, mand. Ej, den tid. Lægger vi et 4 ned i. Den ramte på låret igen. Jeg slet. Den ramte på låret igen. Number 5. Det gode nu, det er, at der er 2 skud tilbage i skyderen, og jeg har 4 skud faktisk, og drøjer har 1 tilbage, så jeg er i hvert fald sikker på at skulle skyde en af dem. Nummer 6. Ej, det er altså ikke sjovt det her. Det er ikke sjovt at stå der. Du har bare lige på en eller 2 gange. Er du klar? Nej, vent. Kom nu, løg. Så er det hoppet. Vi tager en mere, nummer 7. Der er en af landen. Ja. Okay, hvis du er så stille, så må jeg skyde op, hvis den ryger ud. Jeg ved ikke, om det gør ondt.
Ej, jeg vil lige mærke den, så jeg ved i hvert fald, at den ramte rimelig godt. Men hvor den kommer her. Det betyder, at der er faktisk ikke flere skud i, så... Jo, der er. Prøv at se her. Ja. Og I troede lige... Prøv at han ind med at få den i løgne. Åh, oh, shit. Så er det på med kampen igen. Vi fik skudt lidt. Yes. Det var en lidt anderledes video, lidt mærkelig video måske. Det var lidt skør, men jeg ved ikke engang, om I synes, det var sjovt. I kan skrive noget i kommentarer, om I synes, det var sjovt. Det var griner, når vi laver. Ja, jeg tænker, jeg vil lige lave en video nu her, og så da drøg jeg var på besøg, og så tænker jeg, vi skal lige prøve at lave en russisk roulette. Nogle af dem gjorde lidt ondt, men der var også mange af dem, der bare var sådan rigtig fæsigt. Lige før det var, der var lige en hernede, der gjorde ekstra ondt. Altså. Ja, der var også, jeg vil sige, en af dem, der sad i hovedet på mig, den gjorde altså også lidt. Ja, jeg gik efter det, jeg kunne lige forestille mig sådan en smølfespark, lige bedre, det gjorde næs. Det må du også ikke. Nå, vi kom i mål, ikke? Ja, og der var ikke nogen, der kom til skade. Det var det vigtigste. Det var rent sjov blad. Havde det været godt, hvor den virkelig skyde hårdt, så havde jeg vel ikke gjort. Tak fordi I så med. Husk at give videoen en like, hvis I godt kunne lide den. Der skal nok komme en masse fodboldvideoer meget snart, når kæben her den ikke ligner en tennisbold mere, så er det sejt igen. Gå ind på Drøjers kanal, hvis I vil se lidt mere til Drøjer. Der har vi faktisk også lavet en, hvor vi leger med det gevær her. Hvor vi laver nogle udfordringer lidt. Der kan I gå ind og se. Det ligger lidt længere ned. Det er et par uger siden, vi lavede den. Ja, så I skal nok kunne finde, fordi der er et stort billede med. Der var noget balloner, nogle kort og sådan noget. Vi totalt, der udfordrer vi hinanden. Og der var også nogen, der blev skudt. Måske lidt mere faktisk. Ja. Jeg kan sige, der er et rigtig sjovt klip derinde faktisk. Så jeg synes, I går ind og se den video. Ellers så abonner på kanalen. Tilføj mig på Snapchat, Instagram. Alt det står herovre nede i beskrivelsen. Og ellers så ses jeg bare i min næste video. Drøjer, tak fordi du kom med. Tak for i dag, og så må I have en rigtig dejlig dag derude. Pas på jer selv. Hygge.